Halløj. Og ja, vi vil lave en let's play på dansk. Ja. Fedt. Jeg hedder... Lad os stoppe med at tage mig først, for det er ikke mig, der spiller faktisk. Det er Lime, der faktisk spiller denne gang. Vi laver en let's play på dansk, jo. Fordi, ja. Yeah. Juhu. Fordi Hvad skal vi kalde ham? Steve. Steve! Så det her, det er Steve. Ja. Sig hej, Steve. Hej! Fuck, det fejlede der. Okay. Hvad skal... Ja, okay, jeg hedder Sparrowfish. Ja. Vi optager igen på dansk, fordi vi ikke... Hvis vi skal lave en let's play lige nu, så hvis I så vores anden video, så hvor den tid, hvor I faktisk kunne høre os, der var vi ikke så gode til engelsk. Ja. Så lad os prøve på dansk. Men jo bedre vi bliver til engelsk, jo mere prøver vi så på engelsk. Ja. Så yeah! De her videoer, de bliver lidt korte i starten, fordi vi har ikke rigtig betalt for Bandicam endnu, så sådan bliver det, ikke? De bliver længere efterhånden, fordi at der har vi betalt for det, men ja. Så lad os starte nu. På en god måde. Slag konen. Ja, med en hånd. Og så brug dens bøf til at fælde en træ. Det gør vi. Hvorfor ikke? Jeg kan ikke fange den. Du er så fandens langsom også. Nej, det er Steve! Konen er god til at undvige. Steve skal fandme op i formen. Ja. Beef. Sådan der. Fedt. 3 bøffer. 3 bøffer. Vi skal have en ny ko. Hvorfor fik vi ikke noget læder? Jeg har lyst til læder. Jeg vil have en læderuniform. Det er fordi du slår med hånden. Ja, det er derfor? Jeg spiller ikke Minecraft normalt. Men det har jeg egentlig aldrig testet. Du løber bare sådan. Jamen, det er fordi... nej, det man får noget, ja. Jeg rider skinnet af den med mine bare hænder. Det tror jeg faktisk godt, man kan. Med bøffen. Ja. vi river konen i stykker med sit eget kød. Så. Jeg skal dræbe alle køerne, eller bare en video, hvor vi kalder... Nej. Jo, vi dræber konen i en hel video. Skal vi gøre det? Jo. Fint! Vi skal have noget mad jo, ikke? Der er så mange køer lige nu. Ja. Ved du hvad, jeg tror lige at når jeg har... Nej, det gør vi ikke. Jeg skal lige have noget træ, og så løber vi et sværd, og så dræber vi køer. Hvis ikke du bruger bøffen, Lime, så tilgiver jeg dig. Okay. Brug bøffen! Eller også er det mig, der smider dig ud af vinduet den her gang, hva'? Det er mit hjem. Du kan ikke smide noget. Jeg er ligeglad. Du kender godt de der film, ikke? Hvor man så tager ens identitet. Sådan, kender du ikke dem? Så jeg kommer til at ligne dig, og så gør jeg som om jeg er dig. Ja. Og så er du dig. Og så på en eller anden måde minder det mig om Dr. Who. Den gamle. Ja. Jeg har ikke set Dr. Who. Nej, du ved ikke hvad Dr. Who er. Jeg ved godt hvem Dr. Who er. Se Dr. Who. Jeg vil gerne se det. Den er okay. Jeg vil gerne se. Vidste du det? Ja, jeg vidste godt. PC. Hvorfor har du... Det er dig, der har hentet det der. Nej. Men jeg slettede det. Ja, 100. Den kom det tilbage. Det, ikke? Den kom tilbage, det er ikke min skyld. Jeg ved bare, lige snart vi går ind og siger speed up PC, så lukker alt ned og alt går i stykker. Ja, hvad skal der egentlig for det der træ? Det er sådan lidt handicappet. Det... Du er bare ikke... Du spiller ikke Minecraft. Det kan man godt høre, ikke? Jo. Hvorfor falder træerne ikke engang? Du er faktisk det mest realistiske træ på en måde i Minecraft. Hvorfor falder træet ikke engang ned? Altså, der er helt masse, der sidder træer op i træets blade. Usynlige blokke. Men du har ødelagt de usynlige blokke, som faktisk ikke var usynligt, gav ikke mening. Du giver ikke mening. Nej. Minecraft giver ikke mening. Ikke rigtigt, men det er sjovt. Jeg ved ikke hvad det er. Men ja. Yeah! Okay, så... Lige om lidt, så har vi nok træ. Jeg fælder det her træ, og så har vi nok træ. Hvorfor valgte jeg også det store træ? Det ved jeg sgu ikke. Nej, jeg synes bare, det skal væk. Det skal dø. Jeg hader træer. Du er et træ. Hvis du hader træer, så planter vi et nyt træ. Hvis du hader træer, så kan jeg kun sige én ting til dig. Du kommer ikke langt i den her verden. Nej, det ved jeg godt.
Prøv at se. Sten. Prøv at se, træet er herovre, ikke? Var det her? Hvor var træet? Hvad er det? Hvorfor er der skygger? Det store spørgsmål er, hvorfor er der egentlig ikke skygger på de andre bladeting? Det ved jeg ikke. Nå, som I nok kan høre, så kan jeg ikke så godt lide Minecraft. Nej, men han prøver alligevel. Jeg er meget stolt af ham. Der er du ej. Nej, ikke rigtigt, men... Nej, jeg er mere sådan til... Han er med til sådan nogle nørdespil. Han siger, at jeg er en nørd. Jeg er en nørd. Men han siger, han siger slet ikke, han siger, at han selv ikke er en nørd. Ja, jeg er lidt nørd. Måske lidt. Endelig indrømmer du det. Du siger altid, at jeg er ikke en nørd. Nej. Sparrow, jeg er ikke en skid nørd, fordi... Men jeg kan da ikke Sparrow, fordi det vil være underligt. Jeg kan heller ikke lime normalt. Nej, men... Hvad? Sådan så I kan finde ud af, hvad jeg hedder i virkeligheden. Ja. Okay. Sig Sparrow omvendt. Så finder jeg ud af det. Yeah. Wow. Nej. Du må ikke sige det, så forgætter det. Han har det mærkeligste navn. Der er kun sådan 5 i Danmark på hans årgang, der hedder det. Faktisk, hvis I gætter navnet, ikke? Skriv det i kommentaren, hvis I gætter navnet, ikke? Jeg får ikke så mange views. Nej, men hvis der kommer nogen, prøv at gætte navnet, okay? I får et eller andet. Vi lover det. En plade chokolade eller et eller andet. Bare ved at gætte. I får 10 KR. KR? Jeg er kraftigt røvsvagt. Jeg er med. Undskyld. Kav. Tipper. Emil. Vent. Hvornår fik du så mange svær? Kan du ikke følge med? Nej, jeg blev ved med at kigge på det der tal oppe i venstre hjørne. I kan ikke se det, tror jeg. Det ved jeg egentlig ikke om det her. Det tror jeg faktisk ikke, jeg kan. Så er det ikke med fraps i hvert fald. Ja, jeg har prøvet fraps før, det var mindre. Jeg ved stadig ikke, hvad det er.